Hej og velkommen til endnu en video, hvor vi skal snakke Stor dag. Det er i dag den store dag, hvor Mette Frederiksen skulle holde sin åbningstale og vise, hvad er det af regeringen, de vil de næste fire år. Det blev noget... Ja, det var noget af en sløj omgang. Som jeg nævnte i en video tidligere i dag, så var det dystert. Det hele var noget LRT, og alt skulle reddes, på trods af, at det er hende, der har haft ansvaret de sidste tre år, så alt det simpelthen, det skal helt ned fra bunden af arbejde op igen. Der var ikke rigtig nogen visioner, og alt, hvad der har fyldt noget i dag, det er stor bededag. En samlet opposition er helt uhørt i dansk politik gået sammen og har sagt, vi vil ikke være med til det her krav om, at hvis vi ikke afskaffer stor bededag, så får vi ikke lov at være med i forsvarsforliet det er hele nye toner. Hvad der er endnu mere skræmmende, hvis man er dame i den røde jakke, det er nok, at fagbevægelsen de går ud og siger, at vi vil have en folkeafstemning om Stor Bidedag. Der har været lidt snak om det i folketid. Nye borgerlige enhedslisten, Dansk Folkeparti, har talt om, at de ønsker også en folkeafstemning. Det kan Mette Frederiksen sidde og grine lidt De udgør, øh, er det 14 eller 19 mandater, de kan samle i dag. Man skal have 60 men nu de andre partier også begyndt så småt at sige, nå ja, men vi skal lige kigge på det. Og fagbevægelsen har meldt ud, at de vil meget gerne ind og snakke med dem inde på Christiansborg om det her. Og det vil sige, at er begyndt at vakle lidt. De mener, det er et stort skridt, men det er jo også en stor beslutning. Radikale, ja de er radikale, de er lidt gravide. De siger både ja og de siger nej. SF har været mere stille. Det er et af de store partier, der virkelig kunne flytte noget. Men øh, Liberal Alliance der er også mange mandater, der lige pludselig kunne komme der. Og øh, hvis jeg nu var en god, stolt socialdemokrat ude i øh, Ballerup Kommune, eller hvor de nu sidder henne, og jeg skulle stille op til næstvalg valg i kommunbestyrelsen, så ville jeg nok sidde og tænke, puha, vi plejer nu at have nogle rigtig gode venner i fagbevægelsen, der, der lige yder et lille bidrag, eller måske låner os et lokal, eller skaffer os en god aftale på at få trykt plakater. Sider du nu og klapper af Mette Frederiksens stolsathed på, at det er enten eller, eller sidder du og frygter, at din næste valgkamp ikke bliver ret sjov? Jeg tror, at det er nok nærmere det sidste, hvis man er en almindelig socialdemokrat. Men sidder man inde på Christiansborg, så er man jo ligeglad med de almindelige. Nu har man fået det gode job, og så kan man godt sidde og lave sådan nogle beslutninger her. Men jeg er ikke sikker på, at, som vi snakker om i en video tidligere i dag, baglandet er ikke med det Frederiksen i den her. Venstre, de mister de gamle kryoferier på den her. Hvem er det, der har besluttet, at den her ting, den er ultimativ? Det bliver sværere og sværere for mig at se. Vi har vores kulturminister, der er ude at sige, at, det eneste, der samler oppositionen, det er modstand mod regeringen. De fælles løsninger findes ikke. Jamen, kære Jakob, det er jo jeg, der ikke vil de fælles løsninger. Det er jo jeg, der sidder og siger, at den eneste løsning, der findes, er. Og hvis I ikke stemmer for den, så må I ikke være med så hvem er det, der, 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 der har valgt den her store bededag som den eneste løsning? Det, det burde Kulturministeren da vide. Ved ministeren ikke engang, hvem det er, der har, har fundet på det her? Og ved ministeren, om det virkelig er sandt, at der ikke kan findes 3,2 milliarder et eller andet sted i det danske system? Igen, det var ikke noget problem at hit pengene til at slå mængden ned. Vi havde et gigantisk overskud på statsfinanserne sidste år, men det er stor bidedag eller bost, hvis det er den her regering. Det giver ingen mening. Men hvad er det så oppositionen, de siger? De siger, at midt i den her historiske sikkerhedspolitiske krise, så er, det, er der brug for en stor og bred opbakning til det danske forsvar, og den brede opbakning har betydning for stabiliteten i de kommende års opbygning af forsvaret, og det har betydning for hver eneste mission og soldat, vi udsender. Og det er nemlig rigtigt. Og de bruger jo Mette Frederiksens spin og Jakob Ellemanns især mod dem selv. De snakker så meget om, at det her det er livsnødvendigt for, at vi kan sikre freden og sikkerheden. På trods af, og det skal I huske, når I skal diskutere henne på arbejde eller i skolen i morgen, ikke én krone, der bliver fundet på Stor beddag, kommer til at ændre noget i Ukraine. Pengene går til NATO. Ukraine er ikke en del af NATO. Men mindre, at der er nogen, der er tosset nok til at sige, at NATO skal i krig med Putin. Så der er ikke en af de 3,2 milliarder, der kommer Ukraine til gode. Det skal I lige huske på, når folk står og siger, at vi gør det jo for salver Ukraine. Vi skal hjælpe Ukraine så meget som muligt. Men lad være med at pakke stor ind i Ukraine. Det har intet med hinanden at gøre. Det er billig spind. Og det er det, de slår på her, at hvis man skal arbejde for forsvar, så skal det være bredt. Så skal man ikke sådan sylte en helligdag og så sige, at oh, vi gør det for Ukraines skyld, og Putin er det slemme dyr. Putin var også slem i 2014, da han tog Krimhaløen. Det glemte vi lidt, for der var vi ikke så glade for Ukraine. Nu har vi glemt, at Ukraine var et af de mest korrupte lande i Europa. Og nu skal den have fuld skrue på følelsesamonen, fordi at Mette Frederiksen hun vil have flere, der skal ud på arbejdsmarkedet. Vi er på vej ind i en konjunktur. December måned var den måned, hvor der var flest, der blev varslet fyret siden 2008, den december siden 2008 hvor der er flest varslet fyret og så står regeringen i dag og siger at der kommer mangel på arbejdskraft det er vist kun til at holde lønningerne nede at man mangler arbejdskraft for uh, igen hvad er Mette Frederiksens bud på alt det her, det er 2700 færre offentlige ansatte så, uh, så redder vi Ukraine, og det er jo løgn det, det må vi jo sige som det er det er et dårligt spin. Det har intet med hinanden at gøre. Og det skal I huske på, når folk de sidder og skælder ud. Eller tager jeg helt fejl, så skriv det endelig ned i bunden. Men tilbage til øh, de varme videre. Jeg er jo en stor fan som bager, så er jeg jo stor fan af varme videre. Og øh, ligesom uh, Risgård her fra fagbevægelsen har skrevet af 75.000, så mange har nu skrevet under på bevarsstobjddag.dk, og vi skal have endnu flere med, så hop ind og skriv under. Og når vi så kigger på det, jamen det er lavet her klokken kvart i fire i rundetal. Og nu er klokken faktisk kvart i fem, så det er en time senere. Hvordan ser det så ud med den her underskriftsindsamling? Hvis jeg trykker F5, så vi kan få den opdateret. Så er der over 100.000 mennesker, der har skrevet under på det her nu. 100.000 mennesker. Er det her en vindersag for regeringen, eller er det en tabersag? Hvad synes du? Det eneste, den her regering er lykkes med i Stor det er at få partisoldaterne til at kalde alle vores andre for Putins støtter, fordi at vi ikke vil være med til at redde Ukraine, som har intet med den her sag at gøre. Og så har de fået samlet oppositionen, og de har fået blå stue og fagbevægelsen til at være enige. Jeg er ikke sikker på, at vi får en, en hvad hedder det, folkeafstemning på trods af, at folk de skriver det her, fordi at partierne de er frygter lidt, når de engang for magt, så kan du jo også være, at der er nogen, der synes, at man skal have en folkeafstemning om noget af det, de vil indføre, så derfor så er de bange for at gøre det. Men SVM, de tre regeringspartier, er det på tide, at I kravler ud af de store audier og snakker med de almindelige mennesker, samt dem, der har betalt rigtig mange af de regninger for at få jer valgt? Jeg ved godt, at dansk industri synes, det er en glimrende idé, men det er fordi, så bliver det billigere for folk på arbejde, og de kan sænke lønnen. Men hvis fagbevægelsen er imod dig, Mette Frederiksen, hvis 100.000 mennesker skriver under på et forslag på fagbevægelsen, hvis den samlede opposition er imod dig, og hvis dit eget bagland er imod dig, så er der måske noget om snakken, som Jakob Ellemann, han beskyldte dig for at være for fire måneder siden, da han ikke kunne lide dig. Du er lidt magtfuldkommen. Og kære Jacob Ellemann, det er du også. For du glemte også alle dine principper, da der var en stor bil, du kunne få lov at sidde på bagsædet af. Fortæl mig, at jeg tager fuldstændig fejl. Fortæl mig, at det er det bedste forslag nogensinde. Eller ja, fortæl mig et eller andet. andet. Skriv ned i bunden. Det hjælper så meget på algoritmen. Og ellers, så må du som altid have en rigtig god dag.